Nicolas, helt fantastisk første kamp her på Montjasse Park, som du grød med 2 mål. Hvordan har du det lige nu? Jeg svæver på en lyserød sky, selvfølgelig. Det her, det var mere, end jeg tog drømme om. Jeg havde sat næsen op efter 3 point. At jeg så selv skal score 2 rigtig flotte mål, det var bare endnu bedre. Ikke? Du så også ud til at jagte den tredje. Gjorde du det? Ja, jeg gik lidt efter den, men den kom sgu ikke, desværre. Men det var en fornøjelse i dag, og hvis vi bliver ved sådan her, så kan det godt blive en sjov sæson. Ja, for du siger, at det så ud som om, det helt klappede ind på banen. Var det også den følelse, man havde, når man løb rundt den? Ja, fuldstændig. Altså, jeg synes godt, man kan bruge at smadre. Altså, jeg synes, vi kører dem midt over og smadrer dem på alle parametre. Jeg tror ikke, det er en kamp, de skal hjem og se for meget på video. Så kommer de ikke op igen i hvert fald. Og i 60. minut og derefter, altså, der sparker vi på en mand, der ligger ned. Altså, det var næsten ikke engang sjovt. Så det var en fed fornemmelse, og jeg håber, det kan fortsætte. Perfekt. Så lige her til sidst, 4 point i første 2 kampe her, sæsonstarten her som helhed. Hvordan ser du det? Jamen, det er fornuftigt. Det er jo en lang sæson, men kortsigtet, der er det jo fint, og vi skal bare videre ud over stepperne fremad.